Hej, jeg vil læse en passage fra min nye bog, Ligesom regn, som udkommer på Mellemgård forlaget. Pludselig en dag er Lone alvorlig. Hendes hoved er bøjet lidt forover, så hun kan se ned på mit ansigt. Hun låser mine øjne fast, så de ikke stikker af op under øjenlågene. Vi kan ikke være bekendt at gå og råbe af Marie, siger hun. Nej, skynder jeg mig og give hende ret. Tænk, hvis det var os selv, det gik ud over. I det samme kommer Helle forbi. Hun vil gerne være med, så hun føjer sig. Vi er egentlig lidt onde, siger hun, med et skævt smil, mens hun som sædvanligt strammer læberne sammen, som om hun vil undertrykke et grin, før hun lægger armen om Lone. Ja, siger Lone, vi ved jo slet ikke, om hun har lus. Jeg er forvirret over forandringen, som jeg slet ikke ønsker, så jeg farer frem. Men det er jo rigtigt nok, at hun er fattig. Straks jeg har sagt det, er jeg bange for, at Lone og Helle skal give slip på mig igen. Lige nu går vi som en klump med Lone i midten. Min arm rører ved Helles arm, bag ved Lones ryg. Vi er nærmest helt klistret sammen. Jeg sveder, men jeg vil ikke give slip. Hanne går rank og alvorligt på den anden side af mig. Lige et halvt skridt til venstre. Jeg ved ikke helt, om hun har lyst til at være med i vores klump. Jeg lader hende gå der, det står ikke til mig at ændre. Jeg ved ikke engang, om hun står på vores parti. Om hun står udenfor, om hun står under, eller måske snarere over os. Jeg prøver at vende tilbage til stemningen, som vi havde i går. Og til det formål nytter det ikke at spare på ordene. Men Maria er jo fattig, begynder jeg igen. Og de fattige har ikke råd til at vaske sig så tit, og måske har de heller ikke noget badeværelse, og derfor får de lus, kommer det væltende ud af mig. De andre siger ikke noget. Og jeg bliver mere og mere febrilsk. Mit hjerte banker hårdt mod mine ribben. Jeg må vise mig fra min bedste side. Men det er også ligegyldigt, om hun har lus. Vi kan bare lade være med at råbe Lusse-Marie efter hende, foreslår jeg i et forsøg på at være bare lidt enig med dem, og samtidig holde fast i det gode øgenavn. Lone og Helle kigger på hinanden. Lone med sit smukke hoved på hæls og håret bølger mod hendes skulder, så det indrammer det alvorlige drag, hun har om munden. Helles øjne glimter til Lone. Det trækker lidt i hendes mundvige. Ingen af dem siger noget. De ser bare på hinanden. Jeg skynder mig at fortsætte. Jeg må have genskabt stemningen fra før. Jeg tænker ikke længere, ordene står bare ud af munden på mig som opkast. Jamen, vi ved jo næsten, hun har lus. Altså, det har hun garanteret, råber jeg. Jeg kan mærke min stemme i halsen som en skarp kniv. I har jo selv været med til at finde på det, skriger jeg i desperation, da jeg ser dem kigge på hinanden med sådan et voksent blik. Som mor og far gør, når far siger, lad os nu bære over med det for den her gang. Jeg kender det blik. Men det er ligesom, jeg ikke kan stoppe mig selv. Jeg synes, det er uretfærdigt, at det pludselig rotter sig sammen imod mig. I sagde det jo selv i går. I har selv været med hele tiden, siger jeg med den stemme, jeg får, når jeg er lige ved at græde. Jeg tør ikke sige mere nu. Jeg vil ikke begynde at græde foran dem. Det er nok, at Lone har flyttet sin arm, og hun og Helle nu går en halv meter væk fra mig. Det er faretruende let for Hanne at tage min plads. Jeg håber, at du har fået lyst til at læse mere, der er både alvor og noget at grine af undervejs.